kører mere den anden vej. Jeg kommer bagfra. Sådan der. Lille stop. Kom. Så laver du lige pizza herhen inden bakken. Ja. Prøv at stoppe helt. Brems helt. Jeg har dig. Okay, er du klar? Så kører vi igen. Så kører du efter Carla. Hun kører foran dig. Kør, Carla. Vi filmer dig. You're on camera. Så kører du selv, Lærke. Nej, okay. Så, kom så. Så husk at dreje dig. Ja, flot. Skide godt, Lærke. Super flot. Pizza. Husk pizza, den er stejl her. Jeg har dig, Lærke. Sådan der. Flot. Kom. Nej, det var godt. Her er den lidt stejl. Vil du køre mig ned her? Ja, kom. Opti. Sådan der. Jeg har dig. Så kører vi lige stykket ned her, ikke også? Hvor der er lidt stejl. Så kører Thomas og Christine med. Kom. Whoopty. Ja, det er jo benene, der faldt, ikke også? Nej. Prøv at se her, nu kører vi herover. Så kan du køre selv her. Fordi her er der ikke så stejl. Er du klar? Slipper jeg. Whoopty. Undskyld. Det var min skyld. Det var min skyld, Lærke. Vel, kom. Det var min skyld. Undskyld. Stod du dig? Hvad? Okay. Så, kør. Op igen, jeg har dig. Jeg er ved dig, ikke også? Pas lige på, vent lige lidt. Jeg vender lige for forkert med benet. Så, op. Ja. Så er du fint, du. Så kører vi. Sådan der, kom. Så fuld gas ned til liften, ikke også? Jeg er lige bag ved dig. Spaghetti hele vejen. Spaghetti hele vejen, kom. Flot, Lærke. Spaghetti. Jeg er bag ved dig. Jeg kommer og hapser dig. Sådan der. Så kører du med mig op til liften. Så er fuld gas opad her. Okay? Sådan der. Upsi. Så træder jeg lige ud af skiene. Så, upsi. Hop. Og den anden. Så begynder du at gå op. Flot, Lærke. Rigtig flot. Fin tur.